Disney Channel Scandinavia lancerer en helt ny familie af kanaler. Så nu er der endnu flere gode grunde til at vælge Disney Channel fra. Disney Channel, Toon Disney og Playhouse Disney. 3 fantastiske kanaler at vælge mellem. Uden reklamer og vold, så det er perfekt underholdning for hele familien. Disney Channel er vores hovedkanal. Fyldt med premiere på den allerbedste børne- og familieunderholdning. Eksklusive Disney tegnefilm, storfilm, komedier og drama. Det bliver alt sammen vist her først. Og Hakuna Matata. Oh, that was lovely. Populære serier som Frikantel og Lilo og Stitch. Bubble, samt fantastiske splinter nye tegnefilm som American Dragon. New York City! Big Bobby's in the house! Og Brandy og Herr Vincent. Disney Channel giver dig en uovertrukken række familiefilm. Hver uge med alle de gode gamle favoritter. Som magiske månlige premiere på storfilm. Som Bjørnebrødre og de utrolige. Oh, wait, this is gonna be great! Kom også bag om kulisserne, hvor vi viser klip fra kommende Disney-film og serier. Børn og voksne er enige om, hvilken kanal der er den absolut bedste familiekanal. Disney Channel. Se det her først. Toon Disney er vores første nye kanal, der fejrer vores allesammens yndlingsklassikere fra Disney. Her er det en hyldende skæg med Anders, Mickey og alle dine andre venner. Populære figurer, som du kender og virkelig kan lide. Endeløs sjov og ballade med masser af afsnit i træk. Doja! Og helt specielle begivenheder som Anders Sanddag, Mickey Mouse Marathon og Fedtmulestund. Et sted med humor, fantasi og gode historier. Hver dag er en oplevelse på Toon Disney. Playhouse Disney viser alle de bedste programmer for de helt små. Hi there, it is so good to see you. Vores programmer er nøje udvalgte, så de inspirerer børnene til at udforske og opdage. At have det sjovt, mens de lærer. Playhouse Disney er en sikker legeplads, selv for de yngste. De populære shows og de nye lokalt producerede programmer motiverer igennem musik, latter og en stor portion Disney-magi. Oh, wow! What an amazing place! Can you pretend to be a monkey with us? It's very exciting. Børn elsker at lege og lære. Og Playhouse Disney er den eneste kanal, der udelukkende handler om det. Den skandinaviske Disney Channel-familie har noget for alle. Disney-kanalerne tilbyder det bedste inden for børne- og familieunderholdning. Alle kanalerne er fri for reklame og vold, og derfor er det sikkert sted med underholdning af højeste kvalitet. Præcis hvad man forventer sig af Disney. Det er her man finder Disney Channel, Toon Disney og Playhouse Disney. Familien er lige blevet endnu større. Og nu en smagsprøve fra Disney Channels magiske verden med Mickey Mouse! Og sikkert et show Disney Channel har at byde på. Kom tættere på. Ja, kom helt ind på livet af det kommende år med en lang række fantastiske film og spændende programmer. 2005 giver der suveræne tv-premiere. Super action. Klassiske film. Den seneste Disney-underholdning. Samt nye serier og nye figurer. Lækker til sjov og ballade for hele familien. Fra storfilm til Playhouse Disney, og naturligvis de allerbedste af Disneys tegnefilm. Showtime.
For Disney Channel finder du underholdning af bedste skuffe. Hver dag fra 6 morgen til 10 aften. Der er ingen reklamer, ingen vold, kun underholdning af højeste kvalitet for hele familien. Disney Channel giver dig storfilmspremiere. Her i glas, Bjørnebrødrene. Og så, Bjørn, jeg er ikke en bjørn og røg, altså. Så er du da en stor bæver. Det er af for det. Er der ingen af jer, der ved, hvor lyset rører jorden? Nej. Biografsuccesen De Utrolige gør sin tv-entré med buller og brag. Din drama kan strækkes lige så langt, som du selv kan, uden at gøre skade på dig selv, og stadig bevare sin form. Praktisk som du forgængende liv. Den flår lidt som egyptisk bomuld. Ja, Disney Channel byder på fantastiske film, og er mange vises for første gang på dansk tv. Hvad mere kan man ønske sig? Men vi er mere end bare tegnefilm. Lige fra den splinter-nye serie Sax og Cody's Søde Hotelliv til storfilm som Pirates of the Caribbean. You are without doubt the worst pirate I've ever heard of. But you have heard of. Action og komedie for en bær smag. Familiens alleryngste bliver aktiveret af Playhouse Disney med musik, leg og latter. Og for gode gamle favoritter som Peter Plys, selskab af nye venner. På Disney Channel kan du møde dine yndlingsfigurer i vores klassiske tegnefilm. Tegnefilm sjov hele vejen med splinter nye serier sætter ekstra kulør på underholdning. Med tv-premiere som De Utrolige og Bjørnebrødre bliver 2005 helt sikkert et fantastisk år på Disney Channel. En uendelig lang række storfilm, suveræne tegnefilm og klassisk underholdning krydret med Disney-magi. Alt det gør Disney Channel til kanalen, du simpelthen ikke kan undvære.